Hey, velkommen i teltet. I dag skal vi bare fortsætte. Det bliver lidt den her, der skal skrabes rent for lak. Og så skal jeg prøve at bejse med det, jeg tænker mig. Alt det andet skal bejses med, for at se, om vi får den farve, vi skal have ud af det. Sådan her. Så vi rykker ned fra teltet. Jeg håber om, at der er bedre lyd. Den arbejder helvede til deroppe. Hey, så er det en ny dag. Jeg har givet den 3 gange med den her Honduras rejse fra Biltema. Og så der tabernakel til Nasan. Jeg har også fået med det tik, ja, en klods tik, så det er selvfølgelig ikke samme farve. Nu skal det bare lagt. Jeg havde tænkt mig, at jeg skulle give den en 2-komponent lak, men har skiftet mening og går med en Tokin, et eller andet kineservare, som skal være skide og meget fleksibel. Så den skal bestilles hjem først, for den har ikke noget. Så må jeg lige vende med resultatet. Okay.